Jeg har en super nyhed til jer. Lige nu, der lancerer vi de nye Performance Premium Shorts. De kommer i økologisk bomuld og i en komfort, der aldrig er set før. Lige nu, der sælger vi to par for kun 399 kroner, og du kan se meget mere på linket, der følger videoen her. Ha' en rigtig god sommer.